Hej, jeg hedder Anders Matthesen, og jeg spiller hovedrollen i en ny spillefilm. Hej, jeg hedder Anders Matthesen, og jeg har skrevet en spillefilm. Anders Matthesens nye spillefilm. Så. Jeg hedder Henrik, jeg har lavet make-up. Det er mig, der er Anders Matthesen, og det er også mig, der er instruktør på Anders Matthesens nye spillefilm. Cut! Den tager vi lige igen. Du skal gå mere ned her. Du går i spil hele tiden. Hej, jeg hedder Anders Matthesen. Jeg har spillet og skrevet og instrueret en ny komedie. En underfundig, pudsig lille sag. Fantastisk historie. Jeg sidder her og læser den nu, og masser af gode grin, og også enkelte sørgelige passager. Du skal ikke læse med, det er irriterende. Kan du gøre noget ved håret? Men det særlige ved det her manuskript, det er, at jeg har skrevet den, ikke med venstre hånd, som man jo gør, når man ikke lige har tid, men med højre hånds tommelfinger. Jeg har simpelthen skrevet hele filmen via sms. Linje for linje har jeg sendt afsted fra hele verden hjem til en sekretær, der så har lavet det sure arbejde, som man jo ikke rigtig kan belemre mig med. Så det vil sige, at den her tommelfinger har skabt dette mesterværk. Sorte kugler hedder den. Hvorfor? Ja, det har du nu et år til at spekulere på. Imens så vil jeg altså lige gå ud og få et par scener i kassen. Action! Jeg skulle bare lige øve mig. Så foråret år 2009, der skal du i biografen og se Anders Matthesens Sorte Kugler. Jo tak. Kan du slette min næse? Var det min? Tak.